Halløj, og velkommen til. Sidst da brokkede jeg mig lidt meget over Fortnite, fordi der var mange ting, der jeg lige følte, der gik imod mig. Så jeg snakker om, at arena ville være nemmere, og det tror jeg også, det er. Så det prøver vi. Fordi der er også skill-based matchmaking, men på en anden måde. Nu hvor jeg ikke spillede det overhovedet, det er sådan, det kom ud. Så jeg går ud fra, at dem der kæmpe nørder, de er nok ude for de første par divisioner. Så jeg møder stadig spillere, der måske kan finde ud af spillet, men ikke nogen, der er sådan, altså, total switch. Og det tror jeg, jeg har brug for lige nu. Så ja, der er så mange, der siger, at jeg bruger mig meget generelt. Og jeg ved godt, jeg bruger meget skill-based matchmaking. Det vil jeg altid gøre, for jeg synes, det er nederen, at der er skill-based matchmaking, når der også er arena. Det burde bare være det, man sådan, hvis man spiller competitive, så spiller man arena. Der står der Fortnite competitive, når det er, altså, men casual er mere competitive af en eller anden grund. Jeg synes, det er lidt nederen. Men så de andre ting, jeg bruger mig, det er sådan noget som shotgun og SMG og sådan noget. Men det kan jo blive fikset i løbet af, altså, updates. For der er mange, ikke mange, der er nogen, der siger i hvert fald, at jeg skulle måske stoppe at spille Fortnite, hvis jeg hader det sådan. Og det, altså, jeg kan godt se deres mening med det, men når jeg, altså, jeg spiller det så længe, jeg kan stadig godt lide spillet. Jeg synes, det er hyggeligt, efter de fleste gange. Der er nogle dage, hvor det bare, så går det sgu lidt galt. Ja. Men det meste af det er sådan, der kan blive fikset i løbet af et par, ja, updates med, på mindske damage på SMG, eller fire rate, eller mere damage på shotgun, eller sådan noget. Så, ja. Men jeg har ikke spillet arena i den her chapter overhovedet, så jeg ved ikke, hvad der er bandet. Mit gæt vil være, at Spider-Man ikke er der. Men jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er. Det eneste, jeg ved, der er bandet, det er Telte. Det hedder, tror jeg. Hvad er det ikke det? Jeg lander hernede, tror jeg. Mener de bare, fordi at de vil ikke have, at man kunne abuse i rent den der feature med at gemme ting fra et game til en andet. Så jeg tror, de er væk. Og jeg tror heller ikke Spider-Man er, som sagt. Men jeg er ikke sikker. Jeg har simpelthen taget Cobra Kai outfittet på her, fordi jeg er lige begyndt med at se serien igen. Jeg har set de første sæsoner. Og der er lige kommet en ny her. Kom vist på nyhedsaftens dag, tror jeg. Jeg lige indtil videre kun lige få set et enkelt afsnit. Men det skal jeg da have set. Det skal jeg da. Og der er også skæver og sådan noget i det. Okay. Okay, det troede jeg faktisk ikke, der var i arena. For at en generel ting, de kom til at gøre den her gang i arena, at de faktisk tilføjer de nye ting. Ja, sådan hver gang. Det ville være nice. For så vil man også gerne spille noget mere. Grunden til, at jeg ikke spiller arena så tit, det er fordi, der kommer tit nye ting. Items og sådan ting, man gerne vil lege med. Men de er som regel ikke i arena. Så det er egentlig bare derfor, jeg ikke lige som regel spiller det. Holy shit, det er en stejl kant. For ellers... mystisk. Ej, en gave mere. Spillet kan godt lide mig. Giv mig lige en guld MK7. Hvad er det? Vi skal bruge en shotgun. Det er meget bedre, det her. Og der er Spider-Man. Jeg tror, jeg smider en af dem. Jeg tror, det er bedre. Det er mere mig. Okay, så de er der. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Så må de åbenbart ikke være så OP. Det kan godt være, de bare kan fjerne noget ud over teltene. Meget optimistisk. Ja, det kommer til at gøre lidt ondt nu, der. Skal vi nogen? Meget gerne have det big shit. Jeg forstår ikke, hvad hun laver helt præcis, for det kommer til at gøre meget ondt. Ja, det gør... meget ondt. Okay, det er selvfølgelig stadig træls, at man ikke kan bygge en væg der. Altså... hvorfor vil man med tankzonen hende den anden? Det forstår jeg dog heller ikke noget af. Hun løber stadig dog! Og den tanker skulle kun for en. Jeg ved ikke... En eller anden grund, så jeg tænker, at vi er late. Det er vi overhovedet ikke. Hvad fanden er jeg gang i? Jeg er ikke irriteret, bare roligt. Jeg er ikke irriteret. Det er en okay med nogle box, som har været der et halvt år. Det er helt fint. Hvordan ramte det første skud, ikke? Okay. Det går rigtig godt. Jeg kan godt være skuffet. Åh, nej. Oh.
Jeg kan også have, man kunne rate op i arena. Men jeg kan godt føle det med det der med, når det er, at hvis man skifter division, at det kan måske fuck op, hvis man ikke kommer ud i lobbyen. Ja, der kommer jeg jo ikke lige op. Men, altså så igen. Det behøver jeg nødvendigvis heller ikke. Men så igen, jeg holdt bare i bund på 50 meter afstand, hvor jeg rammer 4 skud eller sådan noget. Næsten lige træk, altså det er voldsomt. Og noget sådan. Jeg kan mærke, at man kører bedre, hvis jeg også har haft en shotgun. Jamen, altså, det er ikke noget af det, jeg foretager mig, der er kønt. Det må jeg sige. Holy shit. Ej, jeg tror, jeg nu skal have en shotgun også. Jeg tror ikke, jeg kan spille uden. Excuse me, hvordan fanden var det ikke i hovedet? Han rykkede sig ikke overhovedet. Kom her. Men fik hun nu kældet? Ja, det er mit, det er sgu da mig, der har skadet hende helt vildt. Det er den dårlige, hun har. Skal jeg reload? Jeg synes, jeg havde reload. Jeg forstår ikke, det her spil længere. Nå, det er fordi, den tager lang tid med reload. Ah. Sådan. Jeg vil bare gerne have min krone, faktisk. Ikke skyde mig. Tak. Den blev taget. Eller den gik i stykker her. Nå, den er ikke død. Jeg vil ikke forstå. Det vil kun blive lidt mystisk, det der, synes jeg. Hvad fanden laver du? Spaceman, hvad fanden laver du? Hvor der? Og der var også bare guld, okay. Jeg tror måske, de der metalvæg er bandet. For det var de sidst, og det er faktisk lidt ærgerligt, fordi det føler sådan en sådan rigtig decideret counter mod SMG'er. Ja, man kan få sig selv ud med dem. Ja, jeg tænkte, at der sad en eller anden. Så ved jeg det cirka, hvor han sidder henne. Du skal ud. Du skal ud. Det ville han ikke. Ah, jeg forstår ikke det spil. Ej, der fik jeg ikke et victory crown royale, fordi at ham der, han tog mit kill, og så fik jeg ikke kronen, eller jeg nåede den ikke, fordi han også ville fight mig, og så... Ah. Hvor lander I egentlig henne? Både i arena, men også sådan generelt. Fordi jeg går lidt lande over det hele, men i arena, der plejer det være godt sådan at lære et sted at lande. Men... Ja... Yeah. Altså... Der er jeg bare ikke kommet til endnu. Jeg lander bare lige, hvor jeg lige synes, jeg kan lande. Det er forskellige steder. Kom rundt og se verden. Den er bare en laser. Altså, der er bare ikke meget at gøre mod den nogle gange. Det er virkelig voldsomt. Det er jo helt crazy, faktisk. Jamen, det har hun den mest forvirrede venske, kan jeg nogensinde sige. Hvordan har han en victory crown? Ah. Wait, du er ny. Oh, great. Det plejer at være sådan en metal team leader, der er, ja. Hvorfor er du ikke inde i... Når du er i... Wait, du er i Fondox hus, eller hvad? Jeg kigger overhovedet ikke efter. Du er selvfølgelig... Ja, selvfølgelig. Det er mig, der... Ja, nevermind. Ja, men det er det, der vel stadigvæk... hvad hedder den? Den anden der. Er der forskellige, der kan spawne her, eller hvad? Ja, det er stadig den. Call team leader.
Det var lige ved at gå rigtig galt. Hun så også godt loot. Og dust, den der gør det. Perfekt, mange tak. Hun har også mats, hun har set taget lagmagen. Masser af skud, det er bare lækkert. Nice. Jamen, du er stadig... Nå, der er selvfølgelig characters. Hvorfor skulle han ikke være her? Han sætter nok bare ikke. Nej, han sætter normalt sniper, ja. Og så hvis det var mig, som det var, der var ham, der bestemte, som Pius engang sagde i en sang, så så havde jeg også sat uses lidt ned i den her. I 80, det er fandme mange. Jeg er den bedre spammer. Jubidubidub. Fedt. Det var den mest akavede fight nogensinde. Hvorfor sidder jeg fast med min træ og et væg? Jeg kunne ikke komme ud. Det er selvfølgelig rigtig akavede. Altså jeg tager sådan en gen frem, så tror jeg, jeg har fået ham. Det er bare en vane, det der med i situationen. Og det skal gå hurtigt, så skifter jeg på min AR, for det er altid gjort, for jeg har aldrig spillet med SMG. Jeg skal lige vende mig til det, tror jeg. Der havde det nok været bedre. Eller det havde det 100%. Big damage. Det synes jeg, der fortjente det der. Det synes jeg. Gal, han var en gamer. Jeg nåede også lige at flikke mig med en shotgun. Den kører lidt ondt. Altså en mere. Hvorfor der skal stå en third party? Det er så irriterende. Og det er altid med MK7 rifle, han står. De står. Så hvorfor de altid skal have mit kill? Hver gang. Ja, der. Nu kommer jeg som gen, right? Yep. Eller den der. Han er irriterende, ham der! Foran aspekt 2, den fucking idiot. For den bare sidder på afstand med en fucking MP7 rifle og får væk for... Giv mig en bedre penge. Ululululululu. Jeg bor i Jylland, det er måske derfor. Det er vildt frustrerende. Jeg kan forstå, hvis de måske fik den sådan tredje, fjerde, femte gang nogle gange. Fordi, altså, det er jo okay, det er jo fair nok, det sker. Men, altså, hver anden person, jeg møder... I dag har det ikke været så meget, men ellers på anden personlig måde får min væg anden eller første besøg. Flest gange er det første, og det er virkelig bare frustrerende. Ja, men det, og det, altså jeg holder turbil ind, man kan ikke gøre noget. Hvad fanden er det? Han har den der bug, hvor han bare ligner, jeg ved ikke hvad, hvad han laver. Det, ja, det er en mystisk bug. Lad os se sådan. Giv mig dem. Tak. Cobra Kai fight. Cobra Kai, never die. Hallo, jeg gør næsten ingenting, faktisk. Næsten ingenting. Whee! Holy shit, næsten 1 million. Yay. Hey, excuse me, hvad er det connected til det der? No. Mabush. What?
Det gik fandme hurtigt. Hvad fanden skete der overhovedet? Han var tre lag under mig. Det kunne jeg slet ikke høre, at han kom op. Det er nok fordi, jeg fulgte frem den anden. Er okay? Åh, han er sådan en gamer. Okay, meget. Ja, ja. Okay, fair nok. Ham har nok ikke slået alligevel. Og så kommer Jette-korsen, I guess. Er du sådan, jeg håbede at undgå, hvis jeg ventede lidt med arena? Det kan jeg godt se. Det gjorde jeg ikke. der havde jeg nok tabt, uanset hvad. Men hold lige set, han kom hurtigt op på mig, og så han bare bokser mig ind, uden jeg hovedet op, da han var der. Nå. Ja, ja. Lykkelig spiller. Det var ikke det kønneste nogensinde, men altså, vi fik et win, og det er det vigtigste, det har jeg haft brug for. Det er derfor, jeg lige vil spille arena. Så vi lavede ikke bare en crowned en, fordi, men jeg ved ikke, om de stacker i normalt spil, og arena det går ud fra, de gør. Ja, det var virkelig et team rumble. Men det var fandme også nødvendigt, at jeg skulle sidde og spille team rumble for at vinde, så ja. Men ja, hvis I kunne lide videoen, må jeg meget gerne smide en like, det kan vi stå pris på, og så må vi bare egentlig bare have en rigtig god dag. Bye-bye.